İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kapital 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 hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig kapital kapital
Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Vælge. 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 Cirkel. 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 Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Klasse. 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 Dygtig. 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 Klatre. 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 Kyst. Kyst. Kyst.
Kyst. Indsamle. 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 Kamp. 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 Komfortabel. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kamp. Kamp. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Kinesisk. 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 Chokolade. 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 Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Boble. Boble.
Boble. Boble. Forsigtig. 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 Juli. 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 Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. Kopi. Boble. Boble. Forsigtig. Forsigtig. Juli. Juli. Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Pa. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Hule. Hule. Cirkus. Cirkus. Klart.
klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Par. Par. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. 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 Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Forskellige. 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 Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele.
Doppelt. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. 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 Gå ind. Gå ind. Gå ind. Gå ind. Indgang. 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 Doppelt. Doppelt. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. Ophisse. Ophisse.
Ophisse. Forventer. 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 Kunne. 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 Kravle. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Svimmel. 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 Ønske. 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 Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. Forklare.
Forklare. Forklare. Udtrykke. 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 Fiasko. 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 8. 8. Forskel. Forskel. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere.
favorisere, befrygt, befrygt, feber, feber, mark, mark, fylde, fylde, finde, finde, først, først, rette op, rette op, etage, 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 følge efter, følge efter, følge efter, følge efter, udenlandsk, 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 glemme, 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 tilgive, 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 fjerde, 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 gevinst, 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 generel, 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 få, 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 gave, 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 etage, etage, følge efter, følge efter, udenlandsk, udenlandsk, glemme, glemme, tilgive, tilgive, fjerde, fjerde, gevinst, gevinst, generel, generel, få, få, gave, gave,
Globus. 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 Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. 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 Globus. Globus. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Fransk. Fransk. Fransk.
Fransk. Venlig. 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 Frustrere. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrere. Frustrere. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. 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 Himmel. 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 Tung. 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 Skjule. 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 Vandring. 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 Historie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et
Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig.
Vigtig. Indføre. Indføre. Ø. Ø. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. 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 Kieling. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Dogen. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Køkken. Køkken. Kieling. Kieling. Wer Gott. Wer Gott. Sø. Sø. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Dogen. Dogen. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje.
Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. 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 Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Heldig. Heldig. Heldig.
Heldig. Maskine. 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 Gæl. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gæl. Gæl. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. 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 Betyder. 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 Medicin. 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 Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af.
Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Bevægelse. Bevægelse. Bevæge sig. Bevæge sig. Film.
film skal skal søm søm brug for brug for nabo nabo nervøs nervøs aldrig aldrig avis avis pæn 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 ingen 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 højlydt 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 varsel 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 olie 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 enkelt gang enkelt gang enkelt gang enkelt gang mål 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 mirakel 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 moderne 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 mest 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 pæn pæn ingen ingen højlydt højlydt varsel varsel olie olie enkelt gang enkelt gang mål mål mirakel mirakel moderne moderne mest mest
støjne, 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 støjne. Ikke noget, ikke noget, ikke noget, ikke noget. Blæksprutte, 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 blæksprutte. Tit, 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 tit. Kun, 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 kun. Bestille, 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 bestille. Ein, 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 ein. Smerte, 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 smerte. Palads, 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 palads. Omforladelse, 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 omforladelse. Støjne, støjne. Ikke noget, ikke noget. Blæksprutte, blæksprutte. Tit, tit. Kun, kun. Bestille, bestille. Ein, ein. Smerte, smerte. Palads, palads. Omforladelse, omforladelse. Forældre, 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 forældre. Passer, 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 passer. Fred, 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 fred. Perfekt, perfekt, perfekt,
Perfekt. Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Digt. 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 Kartoffel. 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 Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Offentlig. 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 Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. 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 Purdy. Purdy.
Hurtig. Hurtig. Temmelig. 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 Hæve. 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 Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Hurtig. Hurtig. Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Jordnød. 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 Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag.
optage nægte nægte reparation reparation respekt respekt modsat modsat udenfor udenfor forbi forbi jordnød jordnød skræl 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 vær venlig vær venlig vær venlig vær venlig privat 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 hurtigt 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 genoprette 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 vend tilbage vend tilbage vend tilbage vend tilbage Rik. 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 Klippe. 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 Rulle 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 rose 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 skræl skræl vær venlig vær venlig privat privat hurtigt hurtigt genoprette genoprette vend tilbage vend tilbage rik rik klippe klippe rulle rulle rose rose
Uhöflich. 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 Siu. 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 Seile. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Dem. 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 Tjene. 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 Flere. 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 Form. Form. Form.
Form. Del. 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 Hylde. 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 Skinne. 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 Skyd. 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 Kort. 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 Råbe. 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 Dem. Dem. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyd. Skyd. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. Størrelse.
Størrelse. Størrelse. Spring. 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 Søvn. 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 At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. Sæde. Sæde. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søvn. Søvn. Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Brug. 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 Sæk. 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 Sal. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så.
så jord jord sick sick sell sell skræmt skræmt syvende syvende noget et eller andet sted snart snart plads ulv ulv tale brug spred ion Ion. Stå. Trin. Et eller andet sted. Snart. Plads. Ulv. Tale. Brug. Spred. Ion. Stå. Trin.
stadig, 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 mærkelig, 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 mærkelig. Strejke, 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 dum, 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 dum. Sådan, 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 solrig, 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 solrig. Lever, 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 sød, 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 sød. Svinge, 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 bor, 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 bor. Stadig, stadig, mærkelig, mærkelig, strejke, strejke, dum, dum. Sådan, sådan, solrig, solrig, lever, lever, sød, sød. Svinge, svinge, bor, bor, tage, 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 tage. Smag, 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 smag. Underviser, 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 underviser. Fortæl, fortæl, fortæl,
Fortælle. Forfærdeligt. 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 En. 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 Teater. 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 Tyv. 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 Tænke. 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 Dette. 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 Tage. Tage. Smag. Smag. Underviser. Underviser. Fortælle. Fortælle. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. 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 Igen. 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 Mavepine. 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 Kaste. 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 Bene. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. Sammen.
sammen, sammen, tunge, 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 emne, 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 selvom, selvom, igen, igen, mavepine, mavepine, kaste, kaste, binde, binde, lille bit, lille bit, træt, træt, sammen, sammen, tunge, tunge, emne, emne, fej, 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 rive, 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 deres, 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 disse, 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 tur, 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 by, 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 traditionel, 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 rejse, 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 skat, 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 problemer, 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 fej, fej, rive, rive, deres,
deres, disse, disse, tur, tur, by, by. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Forstå. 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 Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Udsigt. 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 Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Udsigt. Udsigt.
Landsby. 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 Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Arbejde.
Arbejde. Garn. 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 Endnu. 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 Zigzag linie. Zigzag linie. Zigzag linie. Zigzag linie. Tandpine. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu. Zigzag linie. Zigzag linie. Tandpine. Tandpine. Som regel. Som regel.